MONSTER KÆLEDYR, en Hotel Transylvania kortfilm. Gå vårdsredd. Nei, Strid. Jeg kan ikke lege med deg. Jeg har alt for travlt. Strid, stopp! Jeg sagde nei! Nei! Gå med deg! Kan man få litt privatliv? Strid, jeg svarer! Slepp, Bosje! Slepp! Nei! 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 Vent nu lidt. Der var den jo. Strinde! Jeg har en overraskelse til min lille vuf. Sig pænt goddag til Kastanje. Hohoho, bare rolig. Det vi har brug for, er en monsterhund. Som Blobbyvalp. En god dag til Wolfenstein. Ah, så ser han det heller ikke. Okay, han er sær. Hvad så med suppe? Næste, Diablo. Næste, Pika. Yes! Clipsy. Og næste, Bittemus. Misle. Græske. Kammerat Madam. Og det som den der tinges hedder. Næste. Hvad? Er det den sidste? Mano, det har bare virket. Du Strinde! Godt nyt. Jeg har fundet det perfekte monsterkæledyr at lege med. Sig pænt goddag til din nye bedste ven. Sand. Hoho, det er en kat. Nej, så vigtigt! Slem hund! Strinde, stop! Shit! Det! Hvem har du så nu tænkt dig at lege med? Nå, mor da godt, Strid. Nei, jeg vil ikke lage! Nei, nei, nå! Ikke lage!